De gange, jeg har været forelsket i en fyr, har jeg fuldstændig mistet realitetssansen og det realistiske billede af ham, fordi jeg har set ham gennem et par forelskelsesbriller. En slags briller, der forvrænger virkeligheden. I stedet har jeg kun set alle de fantastiske ting ved ham, og det er en af de helt centrale ting ved forelskelsen. At vi kun ser alt det fantastiske ved ham, vi er forelsket i. Vi ser ingen fejl, kun fortrin, og derfor får han en helt unik status som det her fantastiske menneske. Efter at have prøvet det nogle gange, har jeg flere gange tænkt på, hvad det er, der sker, når lynet slår ned. Hvad er det helt præcis, der får os til at falde for en anden person?